Hej YouTube. Hej YouTube. Hvad går jeg og laver derude? Færdig rundt, tror jeg. Som altid. Så er der ikke noget nyt der. Det gør vi også kun, så Ja. det er faktisk det eneste, vi laver hele dagen. Ja. Ja, sure. Det er episode 5, vi er i gang med, ikke? Jo. Skal vi jo snart have fundet nogle diamanter, Kasper. Ja, det. Men skal vi ikke lige starte med at få noget iron? Jeg har 18. Jeg er nu. Har du 18 jern? Nå, for satan. Jeg tror ikke, jeg har så meget. Jeg tror kun, jeg har 20 sgu. Åh. Ja. Og der er noget mere der, men jeg har ikke nogen torches. I må sgu undskylde for den sindssyge lag, der var i sidste episode. Jeg ved ikke lige, hvad det var, der var sket. Det var serveren, der var gået fuldstændig i spas, altså. For Magnus. For mig, åbenbart, var det jo så kun, fordi at da der var sket det autosave, eller fuck, det var der var sket, så gik det jo helt fint, altså. Så Hvilket var rimelig lol. det var sådan rimelig lol. Har du ikke noget kul, Kasper? Jo. Så kan du bare lave det. Eller har du ikke noget træ? Jeg har lavet torches, bagligt. Okay. Nej. Sådan. Nå, G. Ja. Så behøver du slet ikke at filme, Kasper. Nej. Der er du sgu heldig, du er. Så er altså ikke min computer, der var lort alligevel. Den er faktisk begyndt at køre meget bedre, den er. Okay. End den gjorde sådan før. Det er sådan lidt... Det er som om, når jeg for slet havde noget af det lort, jeg havde på den, så er det bare gået rimelig godt for den. Så. Det er sgu meget rart. Du laver stadig selv din egen computer, ikke, Kasper? Jo, jeg bygger et på et tidspunkt, jo. Du kan jo ikke sidde med en bærbar, jo. Det bliver jo aldrig det samme. Nej. Gør det jo ikke. Yes, vi er lige på mining adventure her. Ja. Jeg er lige ude og minerere. Vi er ude og minerere lidt shit her. Jeg havde det der lava der, det er så langsomt om at forsvinde. Ja. Jeg render faktisk rundt med lave lige nu på at dække noget af. Ja. Og det er så fucking... Kan man bruge lava på den her server? Tror Det ved jeg faktisk ikke. Okay. Nå nej, du er også helt ny på den. Ja. Fuck satan, Kasper, fuck satan. Kan man bruge back? Ja. Godt, fuck, ellers er det Nu kan man gøre det i hvert fald. Ej, jeg har bare mistet min... Ej, fuck, den lille lort. Fuck, jeg var lige ude i noget klamt igen. Ha, gay. Så røg den lige ned i det fucking lava der. Eller hvor er min fucking hatchet? Eller ikke hatchet, hvad fanden er det? Nå, jeg skal op og have min pickaxe, Kasper. No shit, Sherlock. Oh yeah, Spanjay. Ej, hallo Kasper, jeg fik ikke nogen fucking lort. F home. That's great. Now I'm home. Så har vi sat ned, så har vi masser af jern. Okay. Det er godt. Fuck, vi har meget træ alligevel. Ja, jeg fik en hel del. Ja. Uden hack. Ja. Jeg kan bare over stå nederste blok på et træ, på et jungtræ, så bare boom, så fik jeg bare vildt meget. Vi skal fuck, vi har meget jungletræ alligevel. Ja. No shit, Kasper. No shit. Okay. Vi skal i hvert fald ikke have med et træ sådan lige med det samme. Nej.
Det behøves vi ikke rigtigt. Nej, det gør vi faktisk ikke. Jeg laver lige en kiste til cobblestone. Hvor meget jern har du? Hold on. Så smider Magnus lige. Jeg har proppet det i Fonage, og der var 30 stykker. Okay. Jeg har 41 på mig lige nu, så er det næsten nok. Jeg tror, det er nok til... Ej, det er ikke helt nok til 3 fulde jernarmer. Nej, ikke helt nok. Det ville også være dumt at bruge det på det. Sådan lige Ja. nu. Jeg tror lige, vi venter lidt med. Lige have lidt ekstra, måske. Ja, lige have lidt til overs. Nå, men den her episode, den skal da hedde Jern, så. Ja. Godt med jern. Godt med jern. Det er godt med jern. Det er pænt alt, man ikke kan kaste ud over det. Yes, fail lidt mere. Yes, beautiful. Man kan ikke kaste ud over, man. Fucking lort. Hvad kan man ikke kaste ud over? Man kan ikke kaste ting ud over, Terrassen. ja. Seriøst, altså. Fail, vil jeg nok lige sige. Bare kaste lidt højere op, måske. Det kunne Nej, være, det du rammer kunne man noget. ikke. Nå. Kommer lige med en i iron til dig. Og jeg er lige ved lave lige nu, så vent lige. Mm-hmm. Jeg ved godt, det er et crazy fedt hus, vi har fået lavet her. Ja. Ah. Nå, okay. Det kunne måske godt have været lidt federe. Vi skal nok lave vinduer i på et andet tidspunkt. Ja, på et eller andet tidspunkt, så skulle vi nok få lavet nogle vinduer. Ja, vil du have den, Kasper? Ja, fucking shit. Så tag det der med dig. Og det der. Jo, hej Kasper, dine frækker, du er jo for det. Ja. Ja, okay, jeg laver lige en Fonage til. Eller 4. Der er dejligt med nogle jerntools. Ja. Hvad satan det er. Det kunne man godt, Ja, det kunne man godt. Sådan der. Okay. Fuck, vi har en stak jern, næsten. Okay. Det er sådan rimelig godt, vil jeg nok sige. Ja. På hvor Fuck, lang nice. Jeg fandt i en guldblok. En guldblok? Ja, en guldblok. Blot en blok? Ja, en blok. Hvorhen? Jeg fandt nede i den abandoned mine. Eller stod den der var, eller hvad? Ja, den var dernede. Kan man godt det? Altså, det var inde i væggen, selvfølgelig. Så det er jo sådan en guldblok. Ja, nej, ikke en guldblok, så er vi guldår. Nå. Lol, jeg troede fucking, du havde fundet en guldblok. Jeg tænkte, what the fuck? Jeg tænkte bare sådan, hvad fuck er der galt med en guldblok? Jeg er sådan, nå, en guldblok. Det var det, jeg sagde. Jeg synes, jeg sagde en guldår. Ja. Det siger jeg bare til, når vi er færdige, Kasper. Så Ja. jeg har ingen intern, når vi er færdige. Jeg har styr på tiden, du. Det gør jeg, Kasper. Og så lavede jeg kun 2. Jeg ved ikke, om vi ved det, YouTube, at vi skulle snart lave sådan en server der. Yes. Og så helt en server. Jeg får satan. Det De får den op at køre sådan, ja, vi får den op her, og vi ser der nogle dage måske, og så skal vi lige nogle plugins på bygningsborgen, og så kommer den ud til jer. yes. I får IP Og så- og det hele, mand. Ja, nok som en af de første videoer, tror jeg. Ja, det kan godt være. Ej, det kan godt være, at nogle af de her, de kommer før ud, tror jeg ikke? Ja, de kommer lidt før ud, men Ja. Men
Altså, det kan godt være, der går et par dage, før vi får købt den og sådan noget. Sådan får det Ja. helt i gang. Jeg fandt også lige noget lapis og... Yes. Fandt du noget Dorte, eller hvad? Ja, noget dårligt. Ja, great. Great job, Kasper. Great. Hvad er ved det? Jeg sgu ikke, hvad en dag er, men altså, jeg vil gerne prøve. Hvis du godt, du faktisk kunne hugge lapis og med en stenhakke. Ja, det har jeg prøvet før. Det vidste jeg faktisk ikke, den kunne. Nå, okay, nej, jeg synes, Jeg er først til lapis, når jeg har haft en jernøksel og en jernhakke, så jeg synes, jeg har ikke lagt mærke til noget. Ja. Tilbage efter 10 diger, luk røven. Fucking noob, man. Han har lige spurgt, om der var nogen, der vil dø. Ja, så skal vi nok komme ned til det og hygge os. Ja, jeg tror, det er tid til vi afslutter nu, Magnus. Skal vi så ikke bare afslutte nu? Lige nu? Jo. Vi gør det. Vi ses YouTube. Yes.